Nej, så er det eftermiddag, og jeg står her og bliver filmet af en af de større instruktører i landet. Jeg havde egentlig bare at sige, at jeg glemte lidt med netværk. Det er også din familie, der skal være med, og det er også i allerhøjeste grad dine konkurrenter, du altid kan snakke med, og egentlig altid få et godt råd af dem på vejen også. Det er jo ikke alt, I konkurrerer om. Der er jo mange ting, I har til fælles også. Det var egentlig bare lige det, jeg ville sige.